Hvis vi tager den måde, som hvis nu hørte jeg ligesom det der med at give slip på, hvordan børnene skal leve, hvordan du skal leve, hvordan andre mennesker skal leve, men at starte med, hvordan har jeg lyst til at leve, og så kunne jeg sådan sige, hvad er det, der er vigtigt at have i mit liv, og det vil sige kærlighed på alle planer, det vil sige rigdom på alle planer, og det vil sige lykke på alle planer, det vil sige, altså i overensstemmelse med det, som jeg kalder source, eller univers, eller Gud, og den er vi hele tiden i kontakt med mindre vi har glemt det, med mindre vi er i, man kan sige, dualiteten, hvor man kan sige, for at man kan opleve det, så skal der være dualitet. Nå, men dualitet, i hvert fald for sådan jeg har opfattet, som er lige nu, det kan godt være, det ændrer sig på et tidspunkt, men det for mig er mørk, lys, nat, dag, og der kan vi i alle aspekter leve i den modsatte, hvor vi kan dyrke det. Og det er altså en beslutning, som jeg har taget. Jeg vil dyrke altid det modsatte, hvad man kan sige, jeg vælger hele tiden til, hvad jeg har lyst til at opleve i mit liv, og så kan man sige, sådan er alt jo. Jamen, har du lyst til at være sur? Der er sikkert ikke nogen mennesker, der har lyst til at være sure, men de tror på deres tanker, og så bliver det til en følelse, og så det gjorde jeg i hvert fald selv. Nu er jeg opmærksom på, hvis jeg får en tanke eller en følelse, jeg kan arbejde med dem begge to, så kan jeg arbejde hen imod, og hvad vil være mest troværdigt eller autentisk over for mig selv, og tale mig ind i en god, rar, hvis jeg er trist, så kan det være omsorgsfuld tilgang, jeg har til det. Hvis jeg er vred, kunne det være en sjov. Der er mange forskellige måder, hvor man kan tale sig ind i og føle sig lidt bedre tilpas, og lidt bedre tilpas, og lidt bedre tilpas, og lidt bedre tilpas. Jeg kan også se, jeg troede, at jeg kunne ligesom jump fra vrede til glæde, og det kan man nogle gange, men nogle gange kunne jeg ikke gøre det, og så måtte jeg arbejde stille og roligt hen mod have opmærksomhed på, hvordan kan jeg stille og roligt arbejde hen mod glæden. Og det vil sige, så kunne jeg sige, okay, træk vejret, hvad er lige der lige nu? Lige nu er det okay. Lige nu er det helt okay. Og så, hvad spørger ind til, hvad kunne det være godt at gøre lige nu? Og lige nu, og lige nu, og lige nu, og lige nu. Så synes du ikke, det var interessant? Nå, så også noget andet, Jakob. Det der med at altså, de der love, universet har, det er det der, altså, og altså, hvis du jeg må lige finde ud af, hvad det er for nogle love, men hvis arbejde bevidst med de der love, der hedder, jamen, hvis du slår, så oftest hvis folk ikke er bevidste, så vil de slå tilbage. Nej, det er nok godt eksempel. Men altså, alt det du har fokus på, bliver på en eller anden måde til din virkelighed. Og ved den opfattelse jeg har af virkeligheden er, altså jeg har ikke ord for det, men når jeg er i det der source, eller vortex, eller hvad, eller et med Gud kan man også sige det, eller når jeg er universet, så er det simpelthen, der er ikke ord for, hvor fantastisk, hvor stort, hvor guddommeligt, eller det er nærmest på det guddommelige plan, altså jeg er i sådan en enhed, jeg er i sådan, jeg er hjemme, altså det er sådan en, nu er jeg hjemme, og hvor
Ja, mit hjem er altså ikke... altså... I alle de der negative tanker, eller i sorgen, eller i vreden, eller i frustrationen. Men alt er, altså, jeg kan se, det har jo også ført mig til, at jeg har stillet spørgsmålstegn. Kan det virkelig være rigtigt, det her? At det? Og hver gang, så er der sådan en knowing, altså noget i mig, nej, det er ikke rigtigt, altså, det er ikke rigtigt. Det føles altså slet ikke rigtigt. Altså den der følelse af, jamen, når jeg føler mig godt tilpas, når jeg føler mig i sådan en sammenklang, eller vender indad, så er jeg hjemme. Og det er der, hvor jeg tænker, Jacob, i forhold til dig, at jeg kunne godt tænke mig at også invitere til dig, altså kun hvis du har lyst selvfølgelig, men fordi at det bringer, hvordan skal man sige, altså den invitation til, ja, det ønsker jeg for alle. Men ikke fordi de skal, men fordi det er dejligt. Altså, og så kan man sige, så kan vi skabe, altså vi kan skabe en verden, der er dejlig. Og det gør man ikke ved, at man siger, okay, fordi verden, der er nogen, der lider, så må jeg også lide. Vi kan gøre meget større forskel på verden, hvis vi har glæde, og hvis vi kan dele den glæde med os, dem der lider. Og vise dem en anden vej, og eller fortælle dem, du har også et sted i dig, der kan gøre dig helt, eller der ikke kan, men hvor du hele tiden kan finde hjem og være helt, men kig på, hvad du tænker og tror, eller føler. Og så i den afspejling kan du se, om du er hjemme, eller føler dig hjemme, fordi det er det der med følelsen, altså den kan du kan altid have følelsen af, føles det rart, det er hjemme. Hvis det ikke føles rart, så er det ikke hjemme for mig. Er det så simpelt og enkelt, at nu har jeg fundet ud af, at det er simpelthen så enkelt. Og den navigering kan du hele tiden lave, at det føles det rart. Og jeg kan se, at hvis jeg har jo masser tilbud nu. Jeg har masser sådan, jamen kom, eller hvordan skal jeg sige det, hvis du nu sagde et eller andet, hvad kan du sige, Jacob? Du kan sige, eller mig selv, hvis jeg nu havde det sådan, jeg er bange for Jacobs ved og vel, ikke også? Om han har det godt, så kan jeg sige, okay, har jeg nogen kontrol over Jacobs ved og vel? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er hans egen beslutning, om han har lyst til at have det godt. Nå, så hvis ved og vel har jeg kontrol over. Gud min egen. Nå, så kan jeg koncentrere om min egen ved og vel. Hvad gør mig glad? Hvad gør mig begejstret? Hvad får alle cellerne i min krop til at hoppe og springe og danse? Og det er sådan en følelse, jeg har, at alle cellerne på en eller anden måde hopper og springer og danser. Altså der er sådan dans i mig. Og det kan jeg se. Gud, det er måske der, jeg skal, eller det er i hvert fald, jeg kan se, det er det eneste sted, jeg kan have mit fokus. Og så har jeg lagt mærke til, når jeg er glad, så bliver jeg faktisk også oftest glad. Og hvis det giver mening, det faktisk, så lyt til det, og hvis det giver mening, det er ganske, så lyt til det. Men jeg kan se, at jeg bliver gladere og gladere og gladere. Jeg kan faktisk også se, at mine børn bliver gladere og gladere. De er meget mere afbalancerede nu, end de var for 3 år siden. Og så jeg kan se, at der er noget, og så kan jeg også se, at
det der med, at de ser, at deres mor er så glad. Jeg tror helt, jeg tror slet ikke, der er nogen, eller det ved jeg ikke, om der er, men jeg tror, at det er de færreste forældre måske, der er sådan, er så glade. Og det kan jeg jo se, det har jeg gjort ved at være vendt ind af hele tiden. Hvad gør mig glad? Hvad er det, der skal til og sådan noget? Og så er det jo bare helt fantastisk. Det var bare at lytte efter til den der inner guidning. Altså, man kunne sige, jeg kunne også tænke, hvorfor fanden lykkedes jeg ikke med, med Byron Katie? Hvorfor fik jeg ikke noget op at stå med det? Og så tænkte jeg, men det var ikke den vej, jeg skulle arbejde, fordi glæden, altså der var glæde, men der var også noget andet. Og det kan, men det er ikke fordi jeg siger, at jeg udelukker, at det ikke også kan bruges, men jeg kan se, at lige nu, der har jeg sådan en begejstring og en glæde, det havde jeg faktisk også det andet med The Work, men den her, det er sådan en, jeg ved ikke, hvordan jeg skal klare det. Jeg er i hvert fald mere i kontakt med noget i mig, end tid. Men jeg behøver heller ikke at sammenligne det. Nu er jeg bare, kan jeg mærke, at det giver, altså alt det Byron Katie siger også, giver også god genklang, men det er bare måske ikke den form, som de havde, jeg skal gøre, altså det der med at undersøge på den måde. Men man kan sige, at den tilgang, jeg har, det er, at du kan tale dig ind i at føle dig lidt bedre tilpas hver dag, og du kan have fokus på hver dag at beskæftige mig med noget, som tænker, det her, det er noget, der får min verden helt op at køre. Altså hvis man kan sige, hvis nyhederne får dig negativt deprimeret, og nogle mennesker, du snakker med, får dig til at blive irriteret, gal eller vred, så spørger jeg, men kunne jeg lytte på dem til en anden måde med åben arme, eller skal jeg bare fjerne mig fra den her situation? Og der må man jo gå ind og spørge sig selv, hvad er det, der er mest hensigtsmæssigt for mig, hvis jeg skal bevare den her gode energi, hvis jeg vil være i den her gode energi. For jeg siger ikke, at man skal være et sted, hvis man synes, at det passer egentlig ikke, eller jeg siger hele tiden, hvad i overensstemmelse med. Der er. Og så er der, ja. Men Jacob, jeg kunne godt tænke mig, det der med, at altså, hver dag inviterer til, hvordan kunne jeg bringe mest glæde ind i mit liv? Hvordan kunne jeg bringe mest, hvis jeg skulle sige, jeg vil gerne bringe glæden ind i mit liv. Hvordan kan jeg gøre det? Det er det, jeg gør. Jeg hører en masse fede ting. Jeg bliver sådan helt op at køre, når jeg hører dem. Sæt noget fedt musik på. Ha' nogle fede snak med alle dem, jeg møder. Og folk til at le. Andre får folk mig til at le. Det er at bringe mig glæde. Altså, det bringer mig også glæde at gå i noget fedt tøj. Det bringer mig også glæde og ja, man kan fine-tune meget mere. Altså, det er sådan grov måske, men altså fine-tune alt det, som man godt vil have i sit liv. Og hvis jeg nu siger, at det jeg lytter til nu, det er så fantastisk. Det rykker så meget, Jacob. Det gør så meget i mig, så jeg bliver inspireret hver gang, får jeg lige lyst til at skrive noget. Hver gang får jeg lige lyst til at, den her tanke, den må jeg lige holde og lige tage helt ind i kroppen og helt ned til tæerne og helt, altså sådan bare være det. Altså være det.